Jonas Dahl, vi tager imod Viborg her på Mon Jazza Park i en direkte duel om førstepladsen. Hvad er stemningen i truppen op til sådan en kamp? Jamen, den er selvfølgelig god. Vi er rigtig stolte og glade og ydmyge over, at vi har bragt os i den situation, at vi nu kan spille om førstepladsen her efter 14 spillerunder. Det er vi selvfølgelig rigtig glade for, så stemningen den er rigtig god. Og så skal vi jo som sagt møde Viborg, som kun har tabt én kamp i ligaen i den her sæson. Hvad er det, de er så dygtige til? Viborg har enormt mange rigtig dygtige spillere individuelt, og der hvor jeg tror, vi kan måske slå dem, det er, at de måske relationelt ikke har fået det sat 100% sammen endnu. Jeg synes, at de er så dygtige hver især, så der skal vi stå tidligt op for at følge med. Men jeg tror, når vi har bolden, så tror jeg godt, vi kan sætte noget sammen, som kan komme til at gå ondt på Viborg. Men Viborg har nogle rigtig, rigtig dygtige spillere, og det vidner de spillere, som de havde til at skulle spille reserveholdskamp her forleden også om. Så det er en rigtig, rigtig stor og bred trup med rigtig dygtige spillere. Ja, vi har mødt Viborg to gange indtil videre den her sæson. To rigtig tætte opgør. Hvor er det, vi kan gøre ondt på dem? Jamen, vi står rigtig godt til Viborg, og jeg tror på, at hvis vi kan få vores spil til at hænge sammen, vores pasningsspil og vores løb for hinanden, de relationer, som spillerne de indgår i, hvis vi får dem til at sidde i skabet, ligesom vi gjorde i Nykøbing, jamen, så kan det også komme til at gøre rigtig ondt på Viborg. Viborg er jo et hold, der kan spille på mange måder, og de kan både spille rundt med bolden og være dem, som flytter bolden op igennem kæderne. De kan også spille meget direkte, de kan også spille op på Albers med den her 9'er-bold. Bunde vil gerne finde ham flere gange. Boxhold forsøger også at få den derop. De har Sivebæk, som de kan smide den skråt over til, altså via en diagonal, og kommer stadig den vej, så de kan også spille meget direkte, så de har mange strenge at spille på, så vi går selvfølgelig rigtig ydmygt ind til den her kamp. Tak for det.